Hvis et tal A bliver ganget med sig selv et antal gange, så kan man skrive det kortere som en potens A opløftet i n-te. Så A opløftet i n-te betyder altså bare A ganget med sig selv n gange. Lad os se på et par eksempler. Først har vi potensen 5 i tredje, og det betyder altså 5 ganget med sig selv 3 gange. 125 giver det. Og her skal man være forsigtig at ikke forveksle det med 5 gange 3. For det er noget helt andet. 5 gange 3, det er en kort måde at skrive 5 plus 5 plus 5. Altså et tal, der bliver lagt sammen med sig selv et antal gange. I det her tilfælde giver det jo 15. Så 5 gange 3 er absolut ikke det samme som 5 i tredje. Og det sidste eksempel, 10 i fjerde, det betyder 10 gange med sig selv 4 gange. Altså 10.000. Og vi har nogle begreber i den her forbindelse. Det tal, der står her i potensen, det tal, der bliver ganget med sig selv et antal gange, det kalder vi for grundtallet. Og n her, det er eksponenten. Og hele udtrykket a i n-te, det omtaler vi som en potens. Den omvendte regneoperation til potens, opløftning, det er roduddragning. Så lad os prøve at se på, hvad den n-te rod betyder. Jeg skriver det på den her måde, den n-te rod af a, og det betyder det tal, der opløftet til potensen n er lig med a. Altså det tal, som ganget med sig selv n gange giver a. Det kan man også skrive med symboler på den her måde. Vi har altså den n-te rod af a, det tal, der opløftet til potensen n, giver a. Lad os se på et par eksempler. Her har vi den tredje rod af 125. Det er altså det tal, der ganget med sig selv 3 gange giver 125. Og det så vi jo lige heroppe før, at det må være 5. Så den tredje rod af 125, det er 5, fordi 5 i tredje er 125. Lad os se på endnu et eksempel. Den fjerde rod af 10.000. Det så vi lige før, at det må være 10, fordi 10 i fjerde er 10.000. Og her har vi også nogle begreber. N, som er den rod, man uddrager, den kalder vi for rodeksponenten. Og det, der står under rodtegnet, altså a, det kalder vi for grundtallet, og hele symbolet, den n-te rod af a. Ja, det kalder vi den n-te rod af a. Lad os se på nogle specialtilfælde. Hvis eksponenten n er lige med 1, ja, så har vi for eksempel 5 opløftet til potensen 1. Så ifølge definitionen er det jo 5 gange med sig selv 1 gang. Og det er jo bare 5. Og det er jo ligegyldigt, hvilket grundtal vi har, hvis vi nu havde valgt 7 opløftet i potensen 1, ja, så havde det jo bare været 7 gange med sig selv 1 gang, altså 7. Så helt generelt har vi, at en potens, hvor eksponenten er 1, det er bare lige med grundtallet. Og hvis vi har en rod, hvor rodeksponenten er 1, altså den første rod af 5, ja, så leder vi altså efter et tal, der ganget med sig selv 1 gang giver 5, men det har vi jo lige set heroppe, at det er 5. Så vi har altså også generelt, at den første rod af et tal, det er også bare tallet selv. Så lad os se på, hvis grundtallet er 1, altså for eksempel 1 i fjerde potens, det er 1 gange med sig selv 4 gange. Men uanset hvor mange gange vi ganger 1 med sig selv, så bliver det jo ved med at være 1. Så vi har altså helt generelt, at hvis grundtallet er 1, så 1 i n-te lige med 1. Og hvis grundtallet i en rod er 1, altså for eksempel den fjerde rod er 1, så leder vi altså efter det tal, der ganget med sig selv 4 gange giver 1. Men det er jo bare 1 selv. Og det gælder uanset om det er den fjerde rod eller den 17. rod eller en hvilken som helst anden rod. Så vi har altså generelt, at den n-te rod er 1. Det er altså også bare 1. Så ser vi på, at grundtallet er 0.
Vi har for eksempel den 0 opløftet i potensen 3. 0 i tredje, det er altså 0 gange med sig selv 3 gange. Men uanset hvor mange gange vi ganger 0 med sig selv, så bliver det jo ved med at være 0. Så vi har helt generelt, at potenser 0 i n-te, det er bare 0. Og endelig så har vi rødder, hvor rodeksponenten er 2. Dem kalder vi for kvadratrødder. Så for eksempel den anden rod af 9, det kalder vi også kvadratroden, og vi kan godt skrive det på den her måde, altså uden at skrive totallet her, uden at skrive rodeksponenten. Hvis der ikke står en rodeksponent, så er det underforstået, at det er 2, der menes. Så den anden rod, der behøver man ikke at skrive rodeksponenten, og vi kalder den for kvadratrod. Og på lommeregnere, der er det som regel også sådan, at kvadratroden her har sin helt egen tast, hvor de andre rødder, de må deles om en anden tast. Lad os se på nogle konkrete eksempler, hvor vi møder potenser. Specielt potenser med grundtallet 10. Den gennemsnitlige afstand fra jorden til solen er på 149.600.000 km. Og det tal kan vi godt skrive som en 10'er potens, så bliver det mere overskueligt. Det her tal, det er jo præcis det samme som 1,496 gange med 100 millioner. Men, så vi har altså 1,496. Og 100 millioner, jamen det kan jo skrives som 10 opløftet til, så skal vi tælle, hvor mange nuller der er. Der er 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8 nuller, så det er 10 i 8. kilometer. Og det er lidt nemmere at overskue det her tal. Så der er altså 1,496 gange 10 i 8. kilometer til solen. I det næste eksempel, ja, så er der ca. 70 billioner celler i et voksent menneske. Men 70 billioner, hvor meget er det? Ja, det er 70. Her står der 70.000. Og 70 millioner. 70 milliarder. Og så har vi 70 billioner celler. Og det kan jo godt skrives på en anden måde. Det er lidt uoverskueligt med alle de nuller. Men vi kan da skrive det som 70 gange med 10 opløftet i. Ja, hvor mange gange er det så? Her har vi 3, 6, 9, 12 må det være. 10 i 12, det svarer jo til alle de nuller, der står der. Så 70 gange 10 i 12, det er altså det samme som 70 billioner celler. Det er lidt mere overskueligt. Vi kan også skrive det endnu kortere som 7 gange med 10 opløftet i 13. Meget små tal kan også skrives som potenser af 10. Vi har for eksempel størrelsen på et influenzavirus, som er 130 nanometer. Og 1 nanometer, det er en milliardedel meter. Og det er faktisk, hvad der står her. 0,000013 meter. Også lidt uoverskueligt. Men lad os prøve at se at skrive det på en anden måde. Så det er altså 130 divideret med 1 milliard. 1 milliard, det er et tal med 9 nuller bagefter. Og det kan jeg jo så skrive som 130 divideret med 10 opløftet i potensen 9. Og nu står der så 130 divideret med 10 i 9. Og vi skal i en senere video se, at når man dividerer med en potens, så er det det samme som at gange med en potens, hvor vi skriver minus foran eksponenten, så det er altså det samme som 130 gange 10 i minus 9. Og det kan faktisk skrives som 1,3 gange 10 i minus 7, hvis man foretrækker det. Så det var et par eksempler på, hvor man kan møde potenser, især potenser med grundtal 10 i virkeligheden.